borgere med demens. Det kan være min mand. Det kan også være din nabo. Det kan også være dine bedsteforældre. Vi alle sammen, vi kender nogen med demenssygdom. I Danmark rammes 8.000 nye tilfælde om året med demens. Rigtig mange bor i eget hjem. Hos All Time Caring, der er vi der for den demente og de pårørende. Der kan være enormt mange praktiske opgaver at se til, når man er pårørende, fordi de med demente kan ikke overskue det, og de har virkelig brug for hjælp. I nogle hjem, der er vi der som et bindeled mellem det offentlige og den demente og de pårørende. Vi kommunikerer med den offentlige hjemmepleje. Vi holder overblikket i hjemmet, sådan at den demente kan klare sig bedst muligt og have det bedste liv i de trygge rammer, som de kender. Vi bliver også de dementes bedste ven, for det er jo det, vi skal gøre, så folk har det bedst hele livet.